Instrumentpanelet på den nye Renault Captur E-Tech Plug-in Hybrid angiver de vigtigste kørselsoplysninger. Sid bag rattet på den nye Renault Captur E-Tech Plug-in Hybrid og tryk på start-stop-knappen. De digitale målere vises i farver. Meddelelsen klar vises, når tændingen slås til, og forsvinder, når hastigheden overstiger 5 km i timen. Du kan se to målere, en på hver side af den digitale skærm. Dette symbol angiver opladningsniveauet for batteripakken til E-Tech Plug-in Hybrid-teknologien. Dette er benzinmåleren. Køretøjet starter altid i eldrevet tilstand. Dette centrale display beder dig om at anvende økonomisk kørsel og hjælper dig med at optimere ydelsen for dit genopladelige hybridsystem. Displayet angiver køretøjets energiforbrug i realtid. Det blå udsnit er genindvinding af energiområdet. Du er i dette område, når du tager foden af speederpedalen eller træder på bremsepedalen. Under deceleration hjælper den elektriske motor med at bremse køretøjet og genererer den elektriske strøm til at oplade batteripakken. De andre udsnit er områder for energiforbrug. Det grønne udsnit er anbefalet forbrug. Batteripakken leverer den energi, som de elektriske motorer behøver for at flytte køretøjet. Og hvis du er i den hvide zone, er det fordi du accelererer hårdt og energiforbruget er højt. På vejen viser dette diagram energistrømmene mellem strømenheden med batteripakken og den elektriske motor, den interne forbrændingsmotor, hjulene. Her er en liste over de strømme, der kan vises. Et tilfælde viser køretøjet, når det holder stille. Der er ingen energistrøm mellem batteriet, hjulene og den interne forbrændingsmotor. Hvis der er en energistrøm fra batteriet til hjulene, er køretøjet i fuldt elektrisk tilstand. Hvis der er en energistrøm fra hjulene til batteriet, decelererer køretøjet og genvinder elektrisk energi. Der er muligvis ingen strøm til hjulene. Det betyder, at køretøjet holder stille. Og der er en energistrøm fra den interne forbrændingsmotor til batteriet. Den interne forbrændingsmotor er i generatortilstand. Den oplader batteripakken. Der kan også være strøm fra den interne forbrændingsmotor til batteriet og fra batteriet til hjulene. I så fald oplader den interne forbrændingsmotor batteriet, og den elektriske motor driver hjulene alene. Køretøjet kører i series hybridtilstand. Der kan også være en energistrøm fra hjulene til batteriet og en strøm fra motoren til batteriet. I så fald decelererer køretøjet. Det genvinder elektrisk energi fra hjulene og sender det til batteriet, mens den interne forbrændingsmotor også oplader batteriet. Der kan også være to energistrømme fra den interne forbrændingsmotor til hjulene og fra batteriet til hjulene. Køretøjet kører i parallel hybridtilstand. Den interne forbrændingsmotor og den elektriske motor driver hjulene, men batteriet oplades ikke. Der kan også være tre energistrømme fra den interne forbrændingsmotor til hjulene, fra batteriet til hjulene og fra den interne forbrændingsmotor til batteriet. I så fald kører køretøjet i parallel hybridtilstand. Den interne forbrændingsmotor udfylder også rollen som generator for at oplade batteripakken. Der er også tilfældet, hvor der er energistrøm fra den interne forbrændingsmotor til hjulene, fra batteriet til hjulene og fra den interne forbrændingsmotor til batteriet. Her driver den interne forbrændingsmotor hjulene alene og fungerer også som generator, der oplader batteripakken. Som det sidste kan der være energistrøm mellem den interne forbrændingsmotor og hjulene. Den interne forbrændingsmotor driver hjulene alene. Kørestilsindikatoren er endnu en hjælp til økonomisk kørsel. Indikatoren er et blad, som vokser eller krymper afhængig af kørslen. Jo større blad, desto mere fleksibel og økonomisk er din kørsel. Hvis du følger denne indikator under kørslen, kan du reducere brændstofforbruget. Du er nu fortrolig med de vigtigste oplysninger, som vises på instrumentpanelet i din nye Renault Captur E-Tech Plug-in Hybrid.